starter nu. Hej og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på strandet, og vi har en ny med, og det er Jone. Ja. Og vi skal bare PvP lidt. Og der er 2 Deerguys, der står game os. Ja, umiddelbart er der P4, så det er da lidt svært. Ja, vi har kommet Jeg på 3. er P4, og han er P3 og tager en hjelm. Ja. Så jeg har kameret lidt meget lidt nu. Har du noget andet med svær og mad og dit gear? Nej. Bare mit pirat giver det på mig. Det sker sgu ikke så meget lige nu. Nej. Kan lige ikke bare gå. Så gå med jer, mand. Hvis du går ud, så bliver du nok slået væk, og så kommer de begge to på dig. Ja, det ved jeg. Rip no ropes, ikke? Roger dit gear ikke. Jo, mit gear var helt no roped. Oh my god, kom nu videre. Gå nu væk. Hvor du sulten? Ja, altså i virkeligheden er jeg sulten. Jeg kan godt finde mere. Lad os prøve at løbe lidt i skoven, men hvis vi ser dem, så må jeg lige løbe væk. Han lader ned i bilen. Nej, det er den der handler om. Rune er inde i skoven, kom. Nej. Det var det, han har skypet. Det er også. Det er han også. Kom ind. Jeg er inde. Ja. Hold hans slag skader meget. Hvorfor tager han gear i det mega dumt? Jeg tror ikke han ved, at han ikke mister durability gear, når man er i. Han mister jo meget mere liv. Ja, hvis jeg kan duplicere det så. Han står og venter på, at jeg løber ud. Bare kom. Har vi ham? Okay, nej, det kan vi ikke. Jeg smiger over bare nu. Det kan man se. Det kan ikke stå der. Så kommer han smige med det samme igen. Men jeg skal lige skrive nogle ting. Hvad med ham der, eller team? Ja. Han skal bare komme fuldt i væk. Wow. Løber ikke løber mig. Nej, de er på dig. Ja, jeg er i stik igen. Løber bare. Og vi havde på det BV, fordi jeg er meget god til at PvP vand. Det skulle du bare sagt, så ville eller noget. Nå, okay. De der begge to har jeg. Ja, det må det ikke. For ellers så kan vi jo løbe ind. Veruplace, han er kraftet med ikke. Han skal ikke have. Vi kan jo lægge ham der Rune, hvis vi er to. Ja, men så kommer Beto også bare. Nå ja. Jeg kan se der. Og lidt slært af Rune, og så kommer Beto. Kæft, det bliver meget. Det er bare klamt. Ja.
andet at snakke om i din video, William? Jo, at der ikke komme så mange videoer, det er fordi, jeg har været steder henne. Rune. Han har ikke gear på, jeg flækker ham fuld i ved hende. Snyd, må jeg få det? Lol. Han har en ekstra hjælp med IV. Hvorfor går han ud i fuld IV, fuld gear? Jeg tror han bare har taget det af, og så har han bare gjort sig på igen. Det var bare rent på ham. Han havde en inden Skype. Jeg tænkte, Hey, hvad fanden din teammate, han flækker mig. Ja, han dør. Team med ham. Ja. Vi hører lidt sammen. Det er grund til, at han ikke tager IV på nu, det er fordi han er død. Nu skriver Beto, fordi han ikke har en teammate. Nej, han er stadig igen. Jamen, han er virkelig erfaring. Nå ja, nu går de over og henter noget mere. Jeg så de lidt mod hytterne. Så løber vi også på lidt væk og kigger. Hvor er han dum. Jeg havde en par devs. Kun på skoene. Men det var det jo IV. Ja, vi kan lige løbe vores video hen. God. Nu har du været i det, så du vil meget gerne slås mig. Ja, jeg er ikke bange for dig. Det var jeg engang. Fordi der blev du ved at flække mig. Jamen det er fordi, at folk skal jo købe team, men nu hvor sådan, vi snakker lidt sammen, så ligger jeg der. Altså, jeg vil også gerne prøve at købe team ved dig. Jeg skal bare lige have råd. Når man ikke har tingene, så er det lidt svært. Ja, og hvis I gerne vil team med Jonas, så er det 10 gaps. Ja. Så vi ser om lidt, når vi er færdige med Rick, så skal vi se om han kan gøre det her lort. Og der er den der skier. Nej. Det behøver jeg ikke. Jeg har det hjemme. Et sæt gear. Jeg forstår stadig ikke, hvor man kan ud med det. Og virkelig dumt. Han har bare glemt at sætte af, tror jeg. Nå, han havde mange gaps på sig. Jeg havde kun 5 på mig, ikke? Han havde hvad så? Så havde han 7 på sig. Jo, tænk, hvis jeg flækkede ham, så er jeg næsten råd til at... Ja, det er nu Skype. Hey, skulle jeg have de der dips? Jeg kan ikke det nok hjem. Jo, du har svært, nice. Kom der noget i gearet ham der. Nej. Jeg kan få noget rart. Er det slå? Nej. Tag det. Måske få noget mad. Har du nogle packs? Spiller du med packs eller? Nej, fordi så lægger jeg for meget. Ja, okay. Du kan godt få nogle packs, der ikke sådan gør så meget ved din FPS og sådan noget. Men det vil jeg gerne. Ja, okay. Jeg vil i hvert fald godt lide min pack. Hvem pack er det? Det er en af de 5 på YouTube. Okay, men det er bare... Nu er Rune på liv igen. Det er det, når han har ild på sig, så tager han skier ikke nogen gange. Bertel slog mig. Nej. Du dør nu. Kom så, Bertel. Ham har du. Det er han her. Jeg vil hjem. Han er efter dig. Ja? Ja, men han er der. Han er low. Rune er fucking low. Rune. Kom igen. Nice! Jeg dræbte Rune fuld i det. Jeg tror ikke, han er særlig god til PB. Ja, han er faktisk fint nok, så kom med 3. Kom med 3. De mister bare virkelig, når de ikke, hvis man bare render rundt og camper